Det mest ekstreme, vi har lavet, det er situationen, hvor lyset vekselvirker med 2D-materialer, der er kun et atom tyndt. Og der er vi virkelig på grænsen af, hvad der er kendt viden og hvad vi forstår med afsæt i vores klassiske teorier. Bringe poweren ned på det. Ja, ja. I stuen nanooptik, der er vi drevet af en nysgerrighed på at forstå, hvordan lys vekselvirker med nanostrukturer. Og vi er virkelig drevet af en nysgerrighed på at forstå de her systemer. Den her, den skulle i princippet have samme form som den her. For vores ståsted, der ser vi nogle enorme muligheder for at bringe nanooptik til anvendelse inden for blandt andet alt, der har med computer og kommunikation at gøre, men også inden for områder som sensorer. Den forskning, vi bedriver, det er, hvor man skubber det til den ekstreme grænse, hvor man begynder at ligesom stille spørgsmål til, hvor god er den klassiske beskrivelse i virkeligheden af de fænomener, vi kan studere i vores laboratorier. Og det, vi begynder at ane, det er, at der er effekter, der ligesom rækker ud over den klassiske beskrivelse, hvor man er nødt til at gå helt tilbage til ting, som for eksempel Niels Bohr har lavet i forhold til at beskrive ultrasmå systemer og de kvantemekaniske effekter, der kommer med det. Og det er jo sådan set interessant, fordi det jo både skubber hegnspælene for, hvad kan vi beskrive med vores klassiske teorier. Det vil sige, at det har også betydning for de klassiske teknologier, hvor langt kan man bringe dem. Men vi begynder også at ane nye fænomener, hvad kan man sige, på den anden side af den grænse. Og det er måske der, det virkelig bliver spændende. Det er der, de nye paradigmer er. Og det er der, hvor det er svært at spå om fremtiden.